Mine damer og herrer, velkommen til Fars Uge. Det er stadigvæk Fars Uge, og det fejrer vi i dag med... Eller vi fejrer det ikke, men vi har AK med. Ej, det er ikke. AK, hun hader at være med i videoer. Så prøv lige at lade være med at kigge på hende lige nu. Kan ikke bare? Kan ikke? Så kig derovre. Eller så gider du skrive bag på væggen. Skriv lige Fars Uge. Og skriv, at det her det er... I dag... Det er søndag. Det er en super fed dag. Vi finder vinderen af den bedste far-joke, og vinderen af 500 kroner til Hungry. Er det ikke rigtigt, AK? Jo. Sådan. Der er en masse af jer, der har skrevet kommentarerne under YouTube-videoerne. I kunne godt have skrevet flere, men det er fint. Vi har heldigvis også Facebook, og der er rigtig, rigtig mange derinde der. Hvad så? Der er rigtig mange inde på Facebook, der har skrevet kommentarer, og dem elsker vi. Vi elsker alle jeres kommentarer. Skriv noget med fars jokes, sådan haha, eller sådan noget, så det bliver fedt. Nå, var det det, jeg skulle... Ja, kan du ikke det? Fedt. Det er jo ikke spejlvendt det her. Det er ikke selfie. Men. Det var en joke for eksempel. Så her også skriver jeg. Så folk ved, det er sjovt. Vi skal have fundet den sjoveste far joke i verden. Okay, vil du starte med at trække en op og læse op for mig? Ja. Værsgo. Okay, så jeg trækker nu en joke. Ja, så læser du den for mig, og så skal vi se, om jeg griner. Og det er kun dig, der skal grine nu. Mm. Okay. Hvad gør en høne, når den fryser? Den går ind under den varme hane. Må jeg høre, om min nabo, der har høns, kender? Jeg griner ikke. Jeg griner overhovedet ikke. Perfekt. Så kan vi se, hvad vi har på ingen. Jamen folk skal... Er det også en konkurrence, der er mig? Ja, ja. Jeg har grint ingen gange. Herover kan man se, hvor du... Ej, det er godt, vi skulle have lavet noget om den her. Men her... Mm. Okay, nu læser jeg en op for dig, Eko. Okay, jeg skal lige... Ja. Tænk på noget forfærdeligt. Nej, jeg kan bare mærke, at jeg nu griner jeg. Hvem læste egentlig din? Hvor kom din fra? Kan vi lige høre et navn? Og det var Pernille Fabricius Rosford. Wow, Pernille. God joke. Men jeg griner ikke. Jeg skal mere til. Okay. Susanne Lindemann, hun skriver... Jeg skulle hilse fra Ella. Elastik? Nej, jeg synes ikke, det var sjovt. Det var heller ikke sjovt, Eko. Det var heller ikke sjovt, men må ikke, at du klukker sgu lidt af den. Der er en. Nej, men det kommer. Der er en her nu. Så er det dig. Ej, det er jo mega åndssvendigt, hvis jeg bare griner med dem alle sammen. Bare jamen, jeg er sjov. Okay, Vicky Stork skriver. Hvad gør en syltekrukke? Hendes navn er sjovt. Nej. Ja, det er det faktisk. Ja, det er også pænt. Ja, det er et smukt navn. Mm. Hvad gør en sylte, hvis den fryser? Tænk, den synes jeg faktisk godt. Prøv at tænke over det. Den tager syltetøj på. Ah. Har du gjort den før? Det var ikke sjovt. Ahem. Brian Tolak Henriksen. Hvorfor er fisk så grimme? Jeg griner jo allerede nu. Nej, det gør du ikke. Nej. Det er fordi, de er vandskabt. Okay, jeg ikke hvordan gør du ikke? Nu er det en par... Nu trækker jeg den her. Hvem er det? Jim Hof. Det er min far! Okay. Okay, far. Kom så, far. Der stod to blondiner og frøs uden for diskoteket i Herning. De havde stået der i 4 timer og hængt med håndtaskerne. Hvorfor kommer I ikke ind? Spurgte den empatiske dørmand. Jamen, der står på døren, man skal være 18 for at komme ind, og vi er kun os to. Svarer den klogeste af de to blondiner. Nej. Jeg griner indvendigt, men far, jeg har hørt den før fra din mund. Nej. Og jeg, altså, hun er Lone Kok. Okay. Hvordan bliver man ekspert i tordenvejr? Det ved jeg ikke. Man tager et lynkursus. Christian Becker skriver, jeg ser ikke min far. Vil du være min far, Hungry Hoppe? Ja, det vil jeg gerne, Christian. Og så kommer han så med en joke. Nå, okay, vi har grint allerede. Ja, det vil jeg gerne, Christian. I øvrigt, hvad kalder man en boomerang, som ikke... Hedder det en boomerang? Ja, det er en boomerang. Som ikke vender tilbage. Frisbee? En pind? En pind? Ja, men jeg griner af det første, han siger. Det her, det er Lis Vinter. Søn! Må jeg gerne spise yoghurt i sofaen? Far? Nej. Put det i en skål. Yes! Vi griner bare i skål.
Den er også god. Ja, det er fordi, det er sådan noget, det kunne... Jeg kan se det for mig. Det vil min far sige. Ja, det vil far nemlig sige. Det vil min far sige. Også min far. Jakob Thomsen skriver, hvad kalder man en led chili? En plantesæk. Det er fordi... Var den sjov? Ja, den er bare sjov. Niels Schulz Jakobsen. Hvad kalder man en mand på 99? Ikke helt 100. Birte Vildsted skriver. Ja, og Birte? Ja. Nej, det er simpelthen så ærgerligt. Mit tøj er blevet svensk. Hvad snakker du om, far? Mm. Ja, jeg kom til at give det en skånevask. Er du sød? Det er en YouTuber. Anne H070. Hvorfor er der ingen på Antarktis, der er blevet ramt af corona? De er isoleret. Isolerede. Isolerede. Er der noget, der kræver, at jeg ser et billede af det der? Hvad kaldes en nisse, der er elektriker? Må jeg gætte? No, nej. Okay. Jo, det må du gerne. Vil du? En vatnisse? Ja. Ah. Hvad sagde det er Sara Brøndby. Jeg har ikke sagt navnet i lang tid. Nej, det er okay. Nå. Jeg finder den. Sara Brøndby Feltendal skriver. Hvad sagde sæddonoren, da han skulle melde afbud? Jeg kan desværre ikke komme. Er det det? Ja. Yeah. Yes. Helle Lind Nielsen. Hvad laver tømmeren, når han er fri? Det ved jeg ikke. Lige hvad der passer ham. Hvad der passer. Nå. Hvad der passer ham. Sjovt. 3 og 4. Jeg har grint 4 gange, du har grint 3 gange. Nej, jeg tror også, jeg kom til at brænde den samme side 2 gange. Ja, okay. Den er sjov. Pernille Fabricius Rosford skriver, juletiden er dyr. Hvorfor det? Fordi mit kort lige er blevet overtrukket, og så er der... Jesper Valdemar Kær Stefansen. Fars bliver bedre, når mor rører den. Altså, fars bliver bedre, når mor rører den. Det er en tisse med en joke. Må jeg se? Nej, hvad for en? Læs den nu bare for mig. Den sjovt, den der. Læs nu bare på mig. Læs nu bare på mig. Jeg tror, jeg er allerede lidt bange for, at jeg kommer til at grine. Jeg koncentrerer mig nu. Hvad er ligheden mellem en and? Det er godt. Men du er like... Du har ikke fået den der del med, eller? Så bare læs det. Nej. Hvad er ligheden mellem en and, der går hverken med slips, se mere? Det er fucking sjovt. Det er fucking sjovt. Jeg tror jeg simpelthen ikke, det er hele joken. Jo. Gleop, Garen, Kasper, det er ham med det der navn igen. Hvad er ligheden mellem en and, der går hverken med slips, se mere? Den er fandme god, den er. Nå. Jeg har grint 5 gange. Det betyder, I'm out. Det står her, out. Jeg elsker sådan en tavle her. Ja. Ekko, så har du vundet. Og ja. Det betyder, at du skal nu gå ind og vælge en af dem her, som er den bedste far-joke. Ja, dem der ligger her. Ja. Jeg vil gerne hjælpe dig lidt. Lad os lige vælge os nogle top 3 her. Fuck. Hvad sagde sæddonoren, der havde med lavbud? Jeg kan ikke komme. Søn, må jeg få spise yoghurt i sofaen? Nej, putte det i en skål. Altså, jeg vil faktisk næsten... hop på at sige, at det her det er den mest faragtige joke. Ja, det er. Med Lis søn. Må jeg spise yoghurt i sofaen? Nej, du skal putte det i en skål. Det er altså en far-joke. Der vil noget. Ja, er det den? Ja, det tror jeg, det er. Mine damer og herrer, vi har fundet verdens bedste far-joke, og den kommer fra Lis Vinter. Du har vundet 500 kroner til Hongkong. Er det ikke dejligt? Den joken går sådan her. Det er en søn. Jeg er sønnen, så du er faren. Okay. Nej, jeg er sønnen. Vil du være søn? Okay, så er jeg far. Må jeg gerne spise yoghurt? Sådan snakker en søn ikke. Okay. Må jeg gerne spise yoghurt i sofaen? Nej, på din skål. Ja, den er god, vi griner. Vi kan næsten ikke styre os. Den er god. Tillykke med sejren. Og tak for en dejlig fars uge. Husk nu, at de næste uger her, det er mors uge. Far har kun den ene her om året. Så kram jeres far farvel og gå over til mor nu. Det er sådan, det bliver. Tak for i dag. Tak fordi du gad at være med, AK. Jeg er ikke svedig i hænder lige nu. Og husk at se med i næste uge, når der sker noget andet. Vi ses.